Så sætter vi den ind der. Vi skal lige have nogle underbukser. Vi skal have en potion, en skjorte og en stik. Og så sætter vi lige den her til. Hey alle sammen, det er den Mandiel her. Oh, velkommen tilbage til endnu et afsnit Prison. Oh yeah, baby. Sidste gang, der havde vi jo Mandielskonkurrencen, og ligesom Saki har knyttet et par kommentarer til den, så vil jeg også gerne knytte et par kommentarer til den. Der er jo hersket lidt utilfredshed omkring den måde, vi gjorde det på, hvor vi egentlig bare fokuserede på at fortælle en sjov historie, hygge os lidt med det. Så var der lidt mere konsensus omkring, at folk heller bare vil se en klassisk konkurrence, hvor vi bare dyster lidt mod hinanden. Så ja, yeah. Sådan er det jo. Det kan jo godt være, at vi gør det på et tidspunkt. Det vil jeg ikke af... Det vil jeg ikke... Hvad hedder det? Det vil jeg ikke udelukke. Jeg synes nu, det var ganske underholdende, og uanset hvem, der havde vundet den der, så ville jeg have den samme holdning. Jeg er sådan set fløjtende ligeglad med, hvem der vinder. Jeg synes bare, det var hyggeligt at lave sammen med de andre, og det var ret sjovt. Men altså, jeg ikke synes, det var sjovt, det er sådan noget andet. Men sådan er det. Det kan vi ikke rigtig lave om på. Men i dag, der skal vi lave noget helt andet. Bare rolig, vi skal ikke ud og lege på mandighedsforhindringsbanen. Det viser sig jo, at en gammel ærkefjende, han har meldt sin ankomst herinde i fængslet. Det har han egentlig gjort noget tid nu. Men det er Svig.dk, han går jo og tilsmusser mit navn herinde og siger, at jeg har fået smidt ham i fængsel, og jeg ved ikke hvad. Så jeg tænker, at vi lige skal aflægge ham et besøg. Mm-hmm. Men han er jo nede i B. Så vi er nødt til at komme ned i B på en måde. Og jeg tænker, at vi godt kan snige os lidt derned, hvis vi nu lige lægger en... Måske finder en gave og lægger ned til Freak, fordi så ser han måske lidt mellem fingrene med, at vi rent faktisk bevæger os mellem de forskellige blokke. Så hvis jeg lige går tilbage til cellen en gang og finder noget, vi kan give Freak, så tror jeg, at det hele kører super fedt. Sådan, venner. Jeg tror, jeg har fundet de mest fantastiske ting til Freak. Det tror jeg. Jeg tror vitterligt ikke, vi kan finde bedre gaver, end dem, jeg har fundet til ham. Og jeg kan slet ikke vente med at se. Jeg kan slet ikke vente med at finde ud af, hvad han vil sige til dem. Fordi de er sindssygt mandige. Jeg har 4 gaver til ham. Og den første, det er en mandig stok. Mm-hmm. Så kan han lige smække damerne over numsen, eller smække mændene over numsen, eller smække folk væk. Hvis det lige kommer lidt for tæt på, så smækker han lige med en mandig stok. Så har vi en lav damer potion. Hvis han lige skal ud og lave damer, så kan han lige tage den. Kan han lige tage den, ja. Så har vi nogle brugte, men stadig mandige underhylder. Og så har vi en mandig skjorte. Jeg er sikker på, at Freak han vil sætte stor pris på de her gaver, og det vil hjælpe mig. Hvis jeg lige bevæger mig lidt fra... Her fra A, og så til B, så tror jeg, at Free kan vil være ligeglad. Det tror jeg simpelthen. I og med, at jeg lige har givet ham sådan nogle fine gaver, så er der ikke nogen problemer i det. Så vi går lige et tur ned på hans kontor, og håber på, at det hele kan løse sig der. Lad os prøve at se. Han plejer at bo hernede, lad os prøve at se. Hvis jeg husker rigtigt. Det plejer at være hernede af, ham Free Galicious gemmer sig. Lad os se. Er det hernede? Nej. Jeg tror, jeg husker forkert. Husker jeg forkert? Er det ikke hernede, han bor? Uvedkommende. Ingen adgang. Er det mig, der husker forkert? Ej, hvor er det pinligt. Freaks kontor, det plejer at være lige her. Gør det ikke? Ah, det er herovre, Freaks kontor er. Det er her, han plejer at være. Fedt, mand. Det er hernede, han plejer at være. Sådan. Så går vi lige. Vi går lige en tand længere ned her til Freak. Og så ser vi lige, om der er nogen hjemme. Jeg tror ikke, der er. Okay. Ja, Freak, han lever livet farligt herinde. Han har stadig et kontor, der er fuldstændig vandet til. Jeg ved ikke, kan vi sætte gaven her afsted måske? Og så overleve rent faktisk. Ja, herinde. Vi sætter den herinde. Godt. Vi fjerner lige det der. Så sætter vi lige en chest her. Og siger... Så sætter vi den ind der. Vi skal lige have nogle underbukser. Vi skal have en potion. En skjorte og en stik. Og så sætter vi lige den her til. Vend den. Nej, vi siger. En lille mandig gave. Sådan. En lille mandig gave.
Sådan. Så skriver vi elstyret. Sådan. Så tror jeg da nok, at Freak han er fuldstændig ligeglad med, at vi besøger B. Så jeg har straks tænkt mig at få mig transporteret til B. Sådan lige så godt jeg lige kan. Godt så. Jeg bevæger mig rundt her i B lige nu, og det er helt fantastisk. Nu skal vi sådan set bare finde ud af, hvor min ærkefine Svik bor. Ja. Jeg har nogenlunde idé om, hvor vi skal hen for at finde ham. Jeg har jo holdt lidt øje med ham, kigget lidt i hans videoer, og så tror jeg faktisk godt, vi kan finde frem til ham, hvor han er. Det er noget med, at han bor nede omkring Portal 5. Så hvis vi skynder os hen til Portal 5, lad os prøve at se her. Lad os prøve at se Portal 5. Jeg tror det er her. Og så kan vi simpelthen, så kan vi gå lidt væk her, lad os prøve at se. Så går vi lidt den her vej. Ja. Ham der, han er lidt sur på mig, ser det ud til. Men vi går lidt videre. Er han sur? Så slår vi dig bare ihjel, du. Skal du slå på mig? Sådan. Bum, så er du død. Bum, lad os prøve at se. Han skulle gerne bo hernede af. Hernede af et sted. Vi prøver lige at gå den her vej. Lad mig lige se en gang. Nej, det er vist ikke ham, der bor her. Ja. Nej. Lad mig se. Svik. Svik bor her. Okay. Svik. Svik bor her. Vi ser, om han har nogle godter. Han er jo min fjende, så jeg må gerne stjæle fra ham. Er der flere? Oh, der er et lag mere her. Okay. Vi prøver lige at, kigge, hvad han har. Han har åbenbart ikke noget jern. Intet jern har han. Ja. Han har ikke noget jern. Han har kun... Han har heller ikke så mange stacks træ, åbenbart. Nej, det har han heller ikke. Ja, han er fattig, ham Svig der, hva'? Han har heller ikke så meget lapis. Han har faktisk ikke noget lapis. Hvis vi kigger os godt om, så har han faktisk ikke noget lapis. Det er ikke så godt. Det er jo selvfølgelig et problem. Han er åbenbart også løbet tør for mad. I hvert fald kylling. Sådan kan du gå. Kylling er løbet tør for. Han har faktisk slet ikke noget jern. Slet ikke noget jern, faktisk. Det er ikke så godt. Vi må jo lige se her. Lad os prøve at se, hvad har den hernede? Gemmer der sig noget i den kiste her? Nej, det gør der ikke. Det kunne være. Jeg tror, der er lag lige nu. Sådan havde jeg slet ikke tænkt på, at man kunne komme op og ned. Det er nok bare mig, der er super dum her. Men jeg tror lige, vi skal drille dem lidt. Lad os prøve at se. Seeds her. Jeg tror, vi gør noget her. Vi driller ham lidt. Det må vi godt. Fordi han er min fjende. Det vi gør er... Vi erstatter al hans weed her. Al hans weed med melonfrø. Lad os prøve at se. Så når han kommer ind, så får han et kæmpe chok. Så tænker han, hvad fanden er der sket her? Godt. Der. Så tager vi lige det her. Ej, hvor dejligt. Det er simpelthen pivfræk, det her. Så fjerner vi lige det her. Og erstatter det med melonfrø. Sådan. Åh, yeah. Dum. Jeg hygger mig rigtig meget lige nu. Det håber jeg også, I gør. Nu får vi se. Sådan. Ja, jeg overvejer lidt, om jeg skulle give Svig nogle ting, fordi han har ikke noget lapis, og jeg har masser af lapis, og han har heller ikke noget jern, og jeg har sådan masser af jern på mig. Så det kunne godt være, at vi måske kunne give ham lidt, men på den anden side, han er jo min fjende. Jeg tror, i stedet for, at vi sætter et lille skilt. Ikke sådan. Sådan der. Og så gør vi sådan her. Bum. Og så vi sætter ham et lille skilt. Du er godt nok... godt nok fattig. Ingen jern. Ingen lapis. Så jeg kunne ikke... Sådan. Stjæle noget fra dig. Men har plantet. Så gør vi sådan her. Men har plantet dig lidt mad. Sådan. Gør vi sådan her. Hvad skal vi sige? B
bedste krigshilsner. Sådan der, bedste krigshilsner, DME. Sådan. Og for at folk ikke går totalt i selvsving, så tænker jeg, at vi måske bare gemmer hans ting, i stedet for at tage dem. Lad os prøve at se. Vi kunne jo rent faktisk godt drille ham lidt. Jeg tror måske, vi kan sætte en, kan vi sætte en kiste ned under her? Sådan der. Der. Godt. Så stiller vi den der. Det lægger han aldrig mærke til. Det der lægger han aldrig mærke til. Vi har placeret alle hans ting nede i en trap chest her nede under. Så har vi bare drillet ham lidt. Det er også finere. Det er sgu fint nok. Det kan vi godt lide. Jamen altså, sådan. Du er godt nok fattig. Ingen jern, ingen lapis, så jeg kunne ikke stjæle noget fra dig, men har plantet lidt mad. Bedste krigshilsner, DMI. Wow. Så tror jeg da nok lige, vi er oppe at køre, du. Det er simpelthen vildt, det her. Freak. Nej, ikke freak, men svik. Han bliver sindssygt glad. Han bliver sindssygt glad, at vi har plantet ham noget mad, så det er super dejligt. Super dejligt, simpelthen. Så er spørgsmålet, hvor vi nu skal gå hen af. Det kunne godt være, at vi skulle vende næsen hjemad engang. Inden vi vender helt hjem af, så tænker jeg, at vi går et smut tilbage i den gamle celle, fordi der var nogen, der skrev, at vi havde efterladt nogle ting. Hvad er det der? Nå, der var en, der blev slået ihjel der. Det er også okay. Men der var nogen, der havde skrevet, at vi havde efterladt nogle ting. Og dertil, så er vi måske lige nødt til at besøge stedet en gang mere. Så vi prøver lige at se. Prøv lige at se en gang her. Sådan, så er det lukket der. Sådan. Så sørger vi bare for, at der ikke er nogen, der følger efter os her. Så må vi lige se en gang, om vi kan komme sådan stille og roligt ind igen. Fordi der skulle altså være efterladt nogle ting. Jeg mindes den måde, vi kom derhen sidst på, det var ved at gå herhen, den her lille frække gang. Så grave igennem her. Ja. Der. Sæt dem på. Oh ja. Yeah. Og så kan vi simpelthen komme ned her igen. Lad os prøve at se. Oh yeah, baby. Sådan. Så er vi inde i cellen igen. Og der, den er stadig ikke åben for nogen, mand. Nej, det er den ikke. Godt. Jeg kan ikke huske, hvad det var, folk sagde, jeg havde efterladt. Jeg havde efterladt nogle ting herinde, som måske kunne være værd at tage med. Jamen, så vi prøver lige at kigge. Der er masser af melon her. Hvad har vi her? Har vi noget, vi bare må have med? Der er en vagtstav her. Jeg tror lige, vi smider nogle af de ting ind, som vi ikke vil have med tilbage, som jeg er lidt ligeglad med. Det er godt. Lad os prøve at se. Der er lidt kaktus. Kaktus kan vi altid bruge. Og har vi noget herover? Nej, det er vi lidt ligeglade med, det der. Lapis er vi også ligeglade med. Bortset fra de her lapisblok, kunne vi da egentlig godt tage med. Dem kunne vi da godt tage med. Lad os prøve at se en gang her. Blaze rods. Dem må vi have. Mhm. Det er jo ikke sådan, der var nogen, der sagde, at vi faktisk havde glemt, eller vi glemte ikke, at jeg ikke tog nogle pile med. Dem kunne vi kunne godt tage pile med den her gang. Der skulle være en af kisterne, hvor der var rigtig mange pile i, og det er vi sådan set forholdsvis interesserede i at få med. Fordi pile, det kan man altid bruge. Altid bruge. Lad os prøve at se her. Godt, er der noget her? Block of coal, det vil vi faktisk gerne have. Det er altså ikke helt dumt. Måske kunne vi også lige tage en stak læder. Der. Godt. Der er jo nogle pile der. Der er noget kaktus her, det vil vi gerne have. Der er der godt nok lige nogle lapisblok. Det er ikke helt dumt. Lad os prøve at kigge her. Er der noget herude, som vi bare må have? Okay, det var nok de der pile, folk foreslog, at vi skulle tage. Det var faktisk ikke noget dårligt score og et maleri. Sådan. Vi skal have så meget, som vi overhovedet kan. Prøv lige at kigge, om der var noget her, som vi bare må eje. Det ser umiddelbart ikke sådan ud. Men sådan det er jo. Godt. Vi har simpelthen fået de her ting. Lad os bare flux komme tilbage i egen celle. Lad os prøve at se her. Jeg er oppe i A nu, og vi kan sælge lapis her. Lad os prøve at se. Hvis vi nu tager alt det her lapis og laver om sådan her. Godt. Og vi kan sælge. Kan vi ikke bare sælge en stack måske? Skal vi... Plejer ikke bare være sådan her? Sælge 32. Det der sælge 1, det sælge 32. Okay, så gør vi sådan her. Finere. Det kan vi godt lide. Okay, vi har masser af det her, så vi sælger bare løs. Sådan. Jeg tror ikke, vi får så meget ud af det, men... Jamen, det er da bedre end ingenting. Lad os sige det sådan. Og så skal vi lige have de sidste 21. Dem skal vi sælge hernede. Det er ikke helt dårligt. 7 mere. Kom så. Yes. Vi fik en lille smule. Skal vi se, om vi kan sælge kul?
Kan vi egentlig det? Det kan jeg slet ikke huske, om vi kan. Vi må lige prøve at se, om vi kan sælge kul her. Det kan godt være, vi kan det. Det er så længe siden, jeg har rent og solgt de her normale ting, så der er sådan lidt på bare bund. Det kan jeg ikke helt... Jo, kul. Der kan vi godt sælge. Så laver vi lige dem her om. Bum. Sådan. Buy, sell. Jeg går lige væk, mester. Sådan. Godt. Så har vi lige solgt en masse af det her kul. Ej, det er skide godt. Oh, der er en, der giver sådan en polet. Tak for det, men vi kunne eventuelt lige gå over og spille en gang. Det tror jeg, vi gør. Jeg tror, det var ham, der gav os en. Så på vej tilbage til cellen, så går vi altså lige over og spiller med en polet en gang. Det kan man ikke sige nej til. Det kan man altså ikke. Det er bare super nice. Super nice. Lad os måske se. Går vi lige her over en gang. Ja. Yeah, baby. Godt. Jeg tror, det der er guldtingen. Lad os prøve at se, om vi får noget. Kan I se det der? Der er en sort på ting. Vi fik 15.000. Dejligt. 15.000, det kan vi godt lide. Ja, ja, de går bare i flæske på hinanden. Det er fint nok. Det gider vi ikke blande os i. Det behøver vi ikke noget med at gøre. Sådan er det. Jeg er tilbage i cellen. Og jeg har fået den bedste idé nogensinde. Bedste idé, simpelthen. Det er sådan, at det skal ikke nogen hemmelighed være, at Saki han er bare en lille bit smule bedre til Minecraft. Og det er også derfor, der er mange, der har skrevet, at han burde have vundet mandighedskonkurrencen. Og jeg lyver måske lidt, når jeg siger, at han kun er en lille bit smule bedre. Men det føles lidt bedre for mit ego at sige det på den måde. Ej, jeg er fuldstændig ligeglad. Men Saki han er kanon god til Minecraft. Det skal ingen hemmelighed være. Så derfor tænker jeg, at vi måske kan udfordre ham til en lille kagespisningskonkurrence, tænker jeg. Jeg har lavet en lille kagebestilling her, som jeg vil aflevere til Boris Bot. Det går sådan set i al sin beskidenhed ud på, at Boris Bot han leverer kage over i Sakis celle. Mm. Det kan være, at vi lige skal starte med at gå over til Boris Bot med den her kagebestilling, fordi hvis vi får leveret noget kage over til Sakis celle, så kan han jo lige øve sig lidt. Så kunne han måske lige øve sig lidt. Lad os prøve at se her. Boris, den klarer du lige. Tak skal du have, ven. Boris, han er simpelthen sådan en sød fyr. Det skal han nok klare. Så sørger han lige for, at der bliver leveret noget kage over til Saki. Og det skal vi lige informere ham om, hvordan han skal gøre med den kage der. Vi skriver lige en fin besked til ham. Lad os prøve at se. Kære Saki. Det er kommet mig for øre. At folket ser dig som den sande vinder. Sande vinder af mandighedskonkurrencen. Sådan. Derfor vil jeg udfordre det er så dumt det her. dig til en kagespisnings konkurrence. Sådan. Ja. Og vinderen kan kalde sig nu skal vi lige finde en passende titel. Hvad vil vi gerne kalde det, hvis vi vinder det her? Vi kunne jo gøre det sådan lidt tosset, hvilket altid er godt. Men det, jeg har i tankerne, det er måske også det er måske ikke så pænt. Men lad os prøve at se. Derfor vil jeg udfordre til en kagespisningskonkurrence, og vinderen kan kalde sig vinderen kan kalde sig, lad os prøve, den tager vi lige på næste side. Free Kivils. Det er ikke så pænt. ja, giv mig lige et øjeblik. Jeg har den. Jeg har den nu. Freakyvilles største kagegris. Sådan. Jeg ved med sikkerhed, at dette er en titel, som du meget gerne vil have på dit CV. På det CV. Derfor
Får du nu muligheden? Lad os se. Lad os se. VH. DME. Og så laver vi lige en PS her. PS. Boris Bot har leveret lidt kage til din kagetræning. Sådan. Good. Sign. Kage konkurrence. Den skal vi bare levere til Saki. Den går vi over og leverer til Saki her om lidt. Jeg tror sådan set, vi er klar til at gå over til Saki. Lad os bare komme derover af. Jeg vil sådan set bare lægge denne her i en kiste derover, tænker jeg. Og så går vi sådan stille og roligt over til Saki, fordi at han... Jeg er sikker på, at han meget, meget gerne vil være ham her Freakyvilles største kagegris. Det tror jeg simpelthen er en titel, som Saki meget gerne vil have. Det er faktisk ikke i tvivl om, han gerne vil have. Fjerner lige dig. Sådan, væk med dig. Så kunne du lade være med at gå ind. Lad os se. Boris, han har allerede været forbi med kage, kan jeg se. Måske kunne vi sådan set lige låne noget træ af Saki, uden at det behøver at blive noget, hvor jeg stjæler hans træ. Der, lad os prøve at se. Jeg bare gerne lige lave en kiste her, måske. Har du ikke et arbejdsbord, Saki? Det må du næsten have. Lad os prøve at se en gang. Der har vi et arbejdsbord. Og lige nu har vi kun 4 stykker. 3. Det var så ikke lige det, jeg havde håbet på. Har jeg smidt de andre? Lad os prøve at se. De er der. Godt. Så går vi nemlig lige op og laver en lille kiste til Saki-drengen. Lad os prøve at se her. Godt. Bum. Og så går vi lige ned med den her gang, fordi jeg er sikker på, at det nok skal gå. Saki er sikkert helt med på, hvad der skal ske her. Vi sætter en kiste der. Hvorfor siger jeg ikke, at man ikke kan sætte en kiste der? Det kunne det godt lige have sagt, synes jeg. Lad os prøve at se, så sætter vi sætter en kiste her. Det er oppe bak, det her. Det er virkelig oppe bak, det her. Kom nu. Sådan, tak. Sætter en kiste der. Og så er Saki simpelthen informeret om denne her sådan, kagespisningskonkurrence. Og det skal nok blive rigtig godt. Men jeg tror sådan set, at jeg vil runde episoden af her. Og sige tusind tak, fordi I så med. Vi håber, at Saki tager imod udfordringen. Vi håber, at vi kan finde sin ting. Eller han ikke finder sin ting, det finder vi ud af. Ellers, hvis du kunne lide det afsnit, så er du velkommen til at smide et kæmpestort fedt like. Kunne du ikke lide det, så smider du bare et dislike. Ellers så håber jeg på, at vi ses næste gang. Hej hej.